Danske Dambrug har gennem de seneste år forvandlet sig fra rollen som miljøsynder til en status som miljøhelt. Det er sket gennem investeringer i moderne, miljøvenlige dambrugsanlæg, der ikke spærrer vandløb og sender store mængder af forurenet vand retur til åløbene. Recirkuleret dambrug har et kæmpestort potentiale som ny produktionsform for at øge produktionen af fisk. Derom er der ingen tvivl. Med den her ombygning har vi halveret vores kvælstofudledning med den dobbelte produktion i forhold til tidligere, og det er jo en præstation i sig selv. Min far han var begyndt med dambrug i 39, og jeg er så født i 50, så jeg har fået det hele ind med modermængden. Og så har jeg arbejdet med lige siden. Knud Kongsted har været dambruger siden 1974 og driver sammen med datteren Christina Kongsted Kongeåens Dambrug. Familien har 3 store dambrug og var blandt de første, der omlagde til de såkaldte recirkuleringsanlæg. Store betonanlæg har afløst de mange små jorddamme, der hidtil har været rammen om fiskeopdræt i Danmark. Det var jorddammer 10 meter brede og 20 meter lange, og det var sådan noget med en le, når græsset skulle slås, og en skov, når der skulle graves sand op af dammerne, og alt foregik med håndkraft. Så sådan var det dengang. Så det med det, og med en trillebør, og hvad det nu ellers var. Så det, jeg har været med næsten hele vejen igennem. Vi producerer regnbueørder, og de 3 anlæg producerer 3.000 tons per år. Og vi leverer dem vi køber dem ind. Dem vi ikke selv producerer fra æg af, dem køber vi ind som 20 grams cirka. 20 grams fisk. Og vi leverer dem som 300-400 grams fisk. Det er jo vores største mængde, vi leverer på den måde. De traditionelle dambrug henter vand i en nærliggende å ved at stemme vandet op og lede det igennem dambruget. Det forhindrer, at vilde fisk kan vandre frit i åen, og vandet, der ledes tilbage til åen, indeholder trods rensning store mængder kvælstof. De nye recirkuleringsanlæg bruger ikke åvand. De pumper i stedet grundvand op fra boringer i jorden og genbruger vandet mange gange før det renses og ledes ud i en å. Altså, da vi startede her på Kongeåens Dambrug i 85, der startede det rigtig for alvor alle de der miljøkrav og fodertildeling. Og der startede vi jo så op med at lave nogle såkaldte rensningsanlæg. Og fik det til at virke, og det kørte jo frem og tilbage, op og ned, og der var ikke, vi vidste jo snart ikke rigtigt. Og der var ikke rigtig nogen, der var tilfreds med eller løb. Så vi har jo et problem med de udledninger i hele tiden. Da vi for 6-7 år siden besluttede at lave det her om, så havde vi jo en foderkvote, hvor vi kunne producere så mange fisk i det der traditionelle anlæg. Og vi tog vand ind fra Kongeåen af ca. 2.000 liter i sekundet. Og det var der ikke rigtig nogen, der syntes, det blev ved med at være en god idé. Og vi kunne heller ikke komme længere på grund af den foderkvote der, så måtte vi jo gøre et eller andet. Og det var så, kom det så op. Tiden var oppe i, at man skulle lave recirkulering. Beslutningen om at være blandt de første, der omlagde til de miljøvenlige recirkuleringsanlæg, betyder, at Kongeåens Dambrug i dag har nogle af verdens mest moderne og effektive anlæg. Det er et af landets 2 største dambrug, og produktionen af fisk er dobbelt så stor som før omlægningen. Det vi fodrer med her, det er fiskemel og fiskeolie og lidt kornprodukter og sådan lidt godt sager, der kommer i. Og det fiskemel, det kommer jo så op af havet. Det er nok tobisfisk, altså de skidtfisk, man fanger ude i havet. Det miljøvenlige anlæg må bruge dobbelt så meget foder som et traditionelt dambrug. Når de vil have noget at spise, så går de hen til den pind der, og så pærer de til den. Og når de ikke pærer til den, så kommer der heller ingen foder ud af den. Så derfor har vi aldrig foderspild. Og det er vi blevet beskyldt for mange gange, der var foderspild. Dambrug og havbrug er samlet i brancheorganisationen Dansk Akvakultur. Her glæder direktør Brian Thomsen sig over, at recirkuleringsanlæggene har bragt dansk dambrug i den internationale førertrøje. Jamen, jeg vil sige, at vi er foran på teknologien. Det dambrug, som vi besøger i dag, er for så vidt state of the art, så vi er længst fremme på teknologien. Vi har i Danmark nogle særlige styrkepositioner inden for teknologi, inden for foder og inden for hele know-howet omkring akvakultur. For Knud Kongsted og de 10 medarbejdere på Kongeåens Dambrug har omlægningen også ændret hverdagen på arbejdspladsen.
Arbejdsmæssigt er det væsentligt nemmere end det traditionelle. Men man skal bare have fuldstændig styr på al sikkerhed, hvordan det går, for vi er afhængige af, at der er strøm i ledninger altid. Og hvis det ikke er det, så skal der gøres noget, hvor vi har vores eget nye anlæg her, kan starte op med. Men det foregår meget med overvågning. Men det er ikke det fysiske arbejde, som der var ved det gamle anlæg. Og i dag der producerer vi cirka dobbelt så mange fisk på de samme arbejdstimer. Hvor gammel er en øre, når den er gammel, stor nok til at blive slagtet? Den størrelse vi laver, der er de sådan cirka et sted fra mellem 10 til 14 måneder om at blive den størrelse. Cirka rundt tal 12 måneder, et år. Fra 0 af og så op til leveringsfærdig. Men det afhænger igen af temperaturen hen over forløbet. Kongeåens dambrug producerer årligt 3.000 ton regnbueørreder, men vil i lighed med landets øvrige dambrug gerne producere endnu flere. Den generelle holdning er da også, at succesen med recirkuleringsanlæggene bør give dambrugerne lov til at bruge mere foder. Anlæg af den her type har kørt i næsten 7 år og kører rigtig godt. Vi ved, at der er mange, der gerne vil i gang med at investere. Vi har et anlæg her, som var det første, vi byggede om, hvor vi blev undersøgt de første 2 år, som dambruget eksisterede, af Danmarks Miljøundersøgelser og Danmarks Fiskeriundersøgelser. Vi blev døgnmålt, det vil sige, at vi rapporterede alt, hvad vi fodrede, hvornår der gik fisk ud, fisk ind, og de målte vores udledning. De havde måleapparater over det hele, og det gjorde de i 2 hele år. Og på baggrund af det er der jo kommet en rapport på det her dambrug, men også en samlet rapport over alle de modeldambrug, der har været, eller der var med i projektet. Og det viser, at for vores eget vedkommende, der har vi halveret vores kvælstofudledning i forhold til før på den dobbelte produktion. Og det må man jo sige er noget. På dambruget er arbejdet i høj grad automatiseret. Sorteringen af fiskene sker ved, at de pumpes frem til en sorteringsmaskine. Det her det er, hvor vi så sorterer dem op i forskellige størrelser. Nu så vi jo før, hvor de lå hejst op i vores rørsystem. Nu kommer de så herhen og bliver delt i de størrelser, som vi skal bruge dem til. Det er det, der foregår her. Her kan vi dele dem op i 3 forskellige størrelser, som vi stiller på maskinen, hvor store vi vil have dem. Og der er så et hold, der går den vej. Dem, der kommer her, de er for små. De skal have lidt mere at spise. Og dem, der kommer der, de er klar til slagt. Det er det foregår her. Så ryger vi på en vægt der, så vi hele tiden er helt nøjagtigt, hvor mange vi har. Jamen, det ser jo fint ud. Kontrolvejningen bruges til at tjekke, om sorteringsmaskinen har valgt fisk af den rette slagtevægt. Bare 10 kilo, ikke godt? Jamen, det ser jo fint ud. Det kan vi næsten se på øjemålet. Det store arbejde med at rense vandet er også automatiseret. Inde i anlægget har vi et større filterrensningssystem, som gør, at vi kan sortere en masse fra. Det vand, vi så udleder bagefter, det leder vi så igennem plantelagune, som er de gamle, traditionelle damme, som vi bruger til det. Under anlægget her, der har vi et kloaksystem, som samler alt skidtet. Og så bliver det ledt over i vores slambassiner, som ligger her ved siden af. Og der samler vi så det hele. Og dem tømmer vi så cirka hver 3. måned. Og det bliver så kørt væk til biogas eller på landbrugsjord. Men hvor stor er risikoen for, trods alt, at de her moderne anlæg, de alligevel påvirker et vandløb, som det, der ligger lige ved siden af? Ja, man kan sige, at al fødevareproduktion, om det er svin, kvæg eller fisk, så har man et miljømæssigt fodaftryk. Det, der er selvfølgelig opgaven, det er at gøre det med det mindst mulige fodaftryk. Og det er præcis det, vi kan gøre med de teknologier, som der er investeret i hernede. Jeg tror faktisk, de fleste ser positivt på fiskeopdræt. Man kan sige, at hvis man går år tilbage, havde vi et dårligt ry for at være, lad os bare sige, nogle miljøsvin. Det tror jeg har ændret sig mange steder. Det er i hvert fald det, vi hører, når vi spørger rundt omkring.
i dansk akvakultur ser man frem til en samlet set langt større produktion. Jamen, vi har jo en eksportværdi på omkring en rund milliard. Den strategi, vi selv har, opererer med at firedoble eksporten til omkring 4 milliarder. Så det er en mellemstor sektor, kan man sige. Vi kan jo se på markedet omkring os, at fiskeopdræt vokser helt fantastisk. Det er, når man ser på det, den hurtigst voksende fødevareproduktion i hele verden. Kongeåens Dambrug leverer størstedelen af sin produktion til fiskeslagteriet Danforel i Grindsted, hvor Danforel har investeret i Europas mest avancerede forædling af dambrugsørreder og beskæftiger 100 medarbejdere. Jamen, som vi kan se, så kommer den levende ind til fabrikken ud fra de danske dambrugere her i løbet af dagen på timebasis. Og vi slagter den så, fileterer den, ryger den og putter den i forbrugerpakninger til den europæiske detailhandel. Så den fisk, I har set, der kommer ind her til morgen, den kan man få i Sydtyskland i morgen eftermiddag. Så friskhed, det er nøgleordet for os, og høj kvalitet. Hvad er de væsentligste krav til dambrugerne fra jeres side? Jamen, det er en høj kvalitet af fisk, forstået på den måde. Det er friskhed, og det er så lidt medicin som muligt, og så frisk vand som muligt. Og der kan man sige, at netop de nye opdrætsmetoder, hvor man tager grundvandet op, det er jo helt perfekt vand at bruge, recirkulere det, renser det, får stofferne taget ud af det igen. Og det vil sige, at miljøet lider helt ingen skade. Så man kan sige, at vi står med alle tiders muligheder. Erik Hansen er ikke i tvivl om, at dambrug og havbrug vil fortsætte med at tage markedsandele fra havfiskeriet. Jamen, jeg synes ikke, der er nogen konkurrent til akvakulturen, udover den lidt træge miljøbehandling. Det er sådan, at hvis man vil have den kvalitets fisk fremadrettet, så vil det blive akvakulturen, der kommer til at producere den. Hvis vi ser på verdensbasis, så er det den sektor, der har vokset mest de sidste 20 år. I dag er langt over halvdelen af de fisk, der bliver konsumeret i verden, det kommer fra akvakulturen, og det bliver mere og mere. Fordi akvakulturen har den fordel, at vi kan styre tingene, og vi kan dokumentere kvaliteten. Vi kan dokumentere, hvad de har spist osv. Det vil sige, at vi kan give tryghed til forbrugerne. Ja, potentielt, det er vel i hvert fald det dobbelte af, hvad vi producerer i dag. Men det stopper jo ikke der, fordi det er jo et spørgsmål om produktudvikling. Og når i øjeblikket der er råvarer nok til rådighed, jamen, så har det også noget formål at begynde at lave produktudvikling og finde andre typer. Det der er det afgørende, det er, at der er et marked for det, og der er et voksende marked for det. Der vil derfor også i fremtiden være brug for recirkuleringsbassinerne på Kongeåens Dambrug. Indholdet vil fortsat være regnbueørreder, men i dansk akvakultur arbejder man også med andre fiskearter. Nu er der ørred her, men hvad er det for nogle fisk, I forventer at producere i akvakultur i fremtiden? Ja, det er i særdeleshed ørreder. Man kan sige, at ørreden den er kommet for at blive. Vi ser også på andre arter. Vi har opdræt af ål, vi har opdræt af linemuslinger. Og så er der sandart, som er en ny art, vi også er begyndt at satse på. Og så er det fordi, det er en art, hvor vi mestrer hele værdikæden fra æg til forarbejdning. Og det tager ganske mange år at opbygge den kompetence. Med skiftet fra rollen som miljøskurk til miljøhelt, håber branchen nu på at få lov til at producere endnu mere. Jamen, jeg tror, det er blandt andet den måde, som dambrugerne har ageret på, hvor de har investeret i ny teknologi, og hvor vi også rent kommunikationsmæssigt forsøger at fortælle nogle af de mange gode historier, som vi rummer. Jeg synes, vi har haft gang i noget rigtigt, og det kan man også se sort for hvidt. Og kan vi overholde de krav, jamen, så kan vi producere det, vi sådan set vil inden for de krav.